lægger måske et lidt større tryk nu. Også det, der skal til. For sådan for alvor få skovlen under Alexandrov. Og i hvert fald få sendt ham til tælling. Igen. Han sænker sådan lidt paraderne her, Alexandrov, i ren provokation. Så gælder det bare om for Oliver Saren at tage imod det tilbud. Små 30 sekunder tilbage, og en halv minut til at få afgjort det før tid. Hvis han skal score sin tredje knockout-sejr, Oliver Saren, så skal det i hvert fald til at være. Og i fuld kontrol hammer han så på vej mod en meget, meget overbevisende, en sikker pointsejr, som der ingenting kan pilles ved, eller sætte sin finger på overhovedet. En overbevisende præstation fra den 20-årige Oliver Saren. Med kæmpe, kæmpe dominans fra første til sjette omgang. Men selvfølgelig også mod modstandere, som ikke rigtig havde noget at komme med. Fik simpelthen frit spil til at udøve, til at træne, til at finpudse sin boksning. Oliver Saren, og ligesom nogle af de øvrige opkomlinge, som vi har set i aften, og som man har kunnet se tidligere i aften på Viaplay, venter der bedre og større udfordringer for Oliver Saren, som vi også kommer til at se mere til. Har jo altså en promoteraftale med Team Sauerlands, som man altså ser et stort lys i og en stjerne i. Og hjælper selvfølgelig også på det, når man er en del af Mikkel Kesslers træningsteam. Og kan altså glæde sig over, at han igen har fået en professionel kamp efter længere tid væk fra ringen, væk fra den kompetitive del af boksningen, hvor det jo er her, det virkelig gælder, når de duellerer i ringhjørnet. Men nu skal vi lige have den officielle afgørelse fra ring announcer Ricky Wright. Ladies and gentlemen, at the six rounds of boxing, we go to the judges' scorecards. All three judges scored about 60-54 in favor of your winner by unanimous decision, and still undefeated, Oliver Saren. Yeah, er det en Mikkel Kessler-kopi, vi ser her i ringen, Oliver Saren? Minder mig om ham.